IQ Melodies track, det var vildt dengang. Det stak jo fuldstændig af. Endnu en dag, endnu en tart, der spiller smart. Du kørte ham så meget over, at han nærmest begyndte at backtrack. Ja, det var helt sindssygt. Ja, jeg så den der video, hvor ked af det han var. Jeg kan godt huske, du bare kørte ham over og var sådan lidt, nu må han tage sig sammen og tage det som en mand. Fordi og så slettede han den bagefter. Du har valgt at tage en battle mod en freestyle battle rapper. Han sagde også nogle ting om din kæreste på det tidspunkt. Bare fordi vi ikke har set din kæreste, hvorfor har vi aldrig set din kæreste? Helt ærlig, hvor tænker hun i vær? Så skal man sgu eddermame også bare kunne tage, når du får en mursten den anden vej. Ja, der er jo ikke rigtig nogen regler, men så alligevel er der lidt uskrevne regler. Jeg synes jo også, der er en grænse, men bare fordi jeg synes, der er en grænse, behøver det jo ikke være hans grænse. For eksempel da Mateus han lavede den her This Love track, hvor han nævner en del af min adresse til sidst. Der var det en grænse for mig, at så blev det sådan for personligt. Men hvem er jeg at lave spillereglerne? Jeg ved jo ikke, om min grænse går samme sted som hans grænse. IQ Miller, kender du det? Dem gik jeg virkelig til og sagde nogle virkelig onde ting. Men det havde jeg ikke noget problem med, fordi de havde ligesom lagt volleybolden op til et smash, fordi de først havde det som mig. Ja, de bedte selv om det. Ja, fordi IQ Miller, han lavede jo diss track på mig, som jeg svarede på. Og så var jeg bare sådan lidt, jamen så går jeg bare all in, for så startede han det ligesom. Kender du det, dem prikkede jeg selv til. Så meget pis og lort, måske kender du det. Jeg lavede også et lille sådan føler track til dem, hvor jeg drillede dem lidt. Jeg kender det. Og så lavede de jo et diss track sammen med IQ Millers. Du kender det ikke. 300.000 subs kender du ikke. Som jo havde trukket lidt i landet førhen, og nu var han ligesom på banen igen og var producer, og han var med i videoen, og jeg tænkte, så er der jo fri leg. Så har jeg ikke noget problem med at bare sådan skrive det grummeste af det grumme, fordi så har de ligesom lagt op til, at jamen, så leger vi.